Hej, jeg hedder Hussam Sader, født og opvokset i Aalborg. Flyttede her til Odense i 2006 med drømmen om en stor uddannelseskarriere. Det var så forgæves. Ingen ville have en ny uddannelse her i Odense, og så sagde jeg, godt, nu vil jeg leve min egen drøm. Så jeg åbnede butikken her, IT Grab, i Hundredvej 23, hvor vi sælger diverse tilbehør til alle slags telefoner. Og det vi ikke har, kan vi altid skaffe, og vi laver reparation af smartphones, tablets, bærbare og diverse elektronik til fantastiske priser med god kvalitet. Så her har vi butikken, og I er velkommen til at komme ind i alle hverdagen fra 10 til 18.